Hej og velkommen til den tredje Seals Pool her for Drawgo. Vi prøver lige at gøre det med video den her gang, fordi jeg tænker, det vil være frisk med lidt afveksling. Og lad os bare begynde at kigge på den første booster her. Allerførste kort vi har, det er en Spontaneous Artist, et meget solidt 4-drop. Ganske udmærket rødt kort der. Bagefter en Sage of Shayla's Claim, en 2-1 til energidækket, også et fint kort, ikke noget sådan at råbe hurra for, og ikke noget der trækker os i en speciel retning, så den er også bare en CD. Næste, en Build to Smash, et combat trick. Den spiller man meget sjældent, den er godt nok en Giant Growth, men den sætter vi lige på sidelinjen til at starte med. Den er ikke et kort vi aktivt prøver at putte i vores dæk. Samme her med en Wild Wanderer. Udmærket kort, specielt hvis vi skal ud i 3 farver. Det håber jeg selvfølgelig ikke, men fint kort. En Eager Construct 2-2 med begge spillere må scry 1. Et rigtig fint 2-drop til at starte spillet ud på. Den lægger vi også her. Så har vi en Aviary Mechanic 2-2. Må bounce et andet permanent, når man spiller den. Selvfølgelig et man selv ejer. Den er også ganske habil. Kommer med herind. Rush of Vitality. Den er et combat trick. Plus 1/+0. Lifelink Indestructible. Udmærket trick, men heller ikke et vi umiddelbart kvalificerer til at putte ind i dækket. Næste er en Aether Theorist. Det er blås måske bedste non-removal common, fordi man får et par scries ud af ham. Så han er også kvalitet til dæk, hvis vi får brug for det. Næste kort, en Praktha Club Security. Ikke et imponerende kort, som man meget nødigt spiller. Så kommer vi til gengæld til noget der sjov. En Revoke Privileges, det er den nye form for arrest. Den er direkte op i den gode bulje heroppe. Det er et kort vi rigtig gerne vil have i vores dæk. Og en Fretwork Colony insekter, som typisk er bedst i et meget aggressivt sort dæk. Vi lægger den her CD. Vi kan sagtens komme til at spille med den. Era of Innovation, en payoff til energidækket. En Consuls Shield Guard, en rigtig fornuftig dværg. Her 3-4 for 4 mana, og så med en ganske udmærket combat relevant ability. Den kan vi sagtens putte herop og sige, den er en af de bedre uncommons. Og så er vi også gode til at åbne rares. Vi har fået en Aether Storm Rock. 3-3 flyver for 4. Og med nogle gode tricks med energi også. Den er også helt sikkert et kort, som vi meget gerne vil have i vores dæk. Næste booster. En Reckless Fireweaver. Et træer, når der er en artefakt, der kommer i spil under ens egen kontrol, så må man give en skade til modstanderne. Den er godt nok ikke imponeret af. Den går så direkte op i unplayables. Til gengæld her har vi en Renegade Raider 4-3 vehicle. Den lægger vi herned. Det er ikke et kort, der decideret dikterer os i nogle farver, men er rigtig god at have i mente. Ja, her en Thriving Rhino 2-3 med energi vokser så større i combat. Super fint kort, men ikke sådan noget, der ligefrem trækker os ind i nogle farver. Her en Renegade Tactics, også et fint kort. Den gør ikke sindssygt meget sådan på bordet. Target creature can't block this turn, draw card, men kan sagtens være
skyld i, at man skubber en 3-4-5 skade igennem, så den lægger vi også her i spilbare kort. Thriving Ibex, det er den hvide Rhino, den er også meget fin, den putter vi her i. Foundry Screecher, en af de bedre sorte flyver i sættet, den putter vi lige derned. Select for Inspection, det er en unsummon kun på tabbet creatures, og som en scry 1, den er ikke super fantastisk. Tempodexene er ikke specielt god i sealed, så den diskvalificerer vi. Sammen her med en build to last +2/+2 til target creature, og hvis det er en artifact, så bliver det indestructible. Den kan være et relevant combat trick, men umiddelbart så diskvalificerer vi den også, bare på grund af det et combat trick. Det er kort vi putter i dækket til allersidst, hvis vi virkelig mangler kort. Her tænker en lidt fast, en drawspil. 3-2 kort, mister 2 liv, får 2 energi. Den kan vi også godt se i et dæk. Og så sættes værste kort, Dramatic Reversal, untap alle non-land permanent you control. Ud med dig. Til ankommelsene, en Gyropo Guide, det er en rigtig god 3-2'er, og noget der specielt godt kunne trække os over i, at vi måske gerne vil være et grønt dæk. Vi lægger ham her. Han er ikke removal eller andet i den klasse. Så har vi et blåt grønt kort her, en Imperial Voyager. Han er rigtig god i det her meget grådige energidæk. Vi placerer ham heroppe, fordi den er meget specifik for farverne, hvis vi kan komme til at spille ham, er vi glade. Sammen her en Weaponcraft Enthusiast, går rigtig godt sammen med kort som Aviary Mechanic. Lægger ham her. Og hvid-sort er et dæk i det her format, som vi måske kommer til at se, nu ved vi ikke. Men vores bedste kort i hvert fald lige nu grøn og rød og grøn og sort og hvid. Og så har vi vundet et Aetherflux Reservoir, som er en win condition, vi jo bestemt ikke kan spille her. Den er lige direkte ud i skraldepejlen herude. Tredje booster. Wood Weavers Puzzle Knot. Den er til energidækket. Hvis vi får energidækket, så spiller man den. Ellers så er den skrald. Hunt the Weak. En grøn removal spell. Grøn ser ud som om det ser meget fornuftigt ud indtil videre. Giant Spectrals. En meget dårlig Giant Strength. Ud med dig. Diskvalificeret. Appetite for the Unnatural. En artifact removal. Instant. Meget vigtigt her. Smadrer også enchantments, så man kan komme af med de her, der låser ens dyr ned. Ikke et decideret main deck kort, men god i sideboardet. Og så har vi en Aether Trade Winds. Bounce and Permanent vi selv ejer, og Bounce and Permanent modstanderen har. Endnu en af de her bounce spells, som jeg ikke er super vild med i formatet. Så har vi en Accomplished Automaton 5-7, kæmpe dude. Den kan sagtens finde vej til et dæk. Han bliver placeret her. Finder vi til gengæld endnu en Revoke Privileges heroppe. Rush of Vitality igen. Ud med dig. Revolutionary Rebuff. En skidt counterspil. Ud med dig. Den sorte Puzzle Knot. En halvskidt drawspil. Men kan være relevant, hvis man har noget, der trigger meget på, at artifact kommer i spil. Og så har vi en Creeping Mold, som er en artifact enchantment eller land. Det er et rent sideboard kort, og ikke et godt et af dem. Jeg tror faktisk godt, vi kan putte den her. Jeg tror ikke, vi kommer til at se så meget til det kort. Så har vi Engineered Might, en fin overrun. Den putter vi lige herop. Og en Spark of Creativity. Det er en meget sær burn spell, men den fungerer faktisk. Og et dobbeltland. Fjerde booster.
Thriving Grubs. Endnu et de her Thriving dyr. Energi i combat. Larger than life. En noget skidt combat trick. Den tror jeg aldrig vi kommer til at spille i Seal Deck. Wayward Giant til gengæld er et rigtig solidt dyr, selvom den ser lidt kedelig ud. Men Menace er fornuftigt i det her, og han har god stats for sin kost, så han kan sagtens også komme ind og gøre noget her. En Dromedary, nix. Lawless Broker, 3-2, når den dør, så må man putte counter på andre dyr. Det er passable. Windrake, god gamle kending, 2-2 flyver for 3. Du ved mærke godt. Og en Glassbow Spottermot, endnu et til det her grøn-blå energidæk. Man spiller den kun, hvis man er lige præcis det dæk. En Acrobatic Maneuver, det er en blink-effekt med draw card. Den kan faktisk få rigtig god value i de her decks, så den lægger vi faktisk op som et spilbar kort. En Doomed Operative, også et fint kort, 2-2 for 2, og så kan den blive 3-1 Death Touch, hvis vi, eller 3-2 Death Touch, hvis vi har en artefakt i spil. Ikke vores artefacts på det nuværende tidspunkt, ligesom skriger de spilbare, men ja. Folkeland, ud med dig. Morbid Curiosity, et sideboard kort mod de her auras, der lukker dyr ned. Så er der så ikke et godt kort her. En Ether Touch Renegade. Han er en pinger. Godt nok, man får kun 2 pings ud af ham, men til gengæld så, hvis man har det her tunge energidæk, så kan man også bruge ham som en finisher. Elegant Edgecraft er også et kort, jeg rigtig godt kan lide. En 3-4 med Fabricate 2, og som ikke kan blive blokket af creatures med power 2 eller less. Det er det samme som det store tog, og den her er faktisk væsentligt meget bedre end det store tog. Faktisk så god, at vi måske lægger den her op. Og så valgte vi en hvid rare med, en Master Trinketeer, som giver server og top der +1/+1, og så er han selv en maskine, der fabrikerer dem. Nu er jeg heroppe. Umiddelbart så ser vi ud som om vi skal spille et hvidt dæk her. 8 fine kort indtil videre. Og så må vi se, om vi ender med at putte grøn eller rød eller sort ved siden af. Jeg tror ikke blå kan nå at catch up her, men lad os se, hvad vi kan nå at finde. Ornamental Courage? Nej. Cathartic Reunion? Måske. Velfærdsmonster? Ja, den er fin. Specielt hvis man kan aktivere ham. Det er payoffet. Repair and Tiger. Det her kort er virkelig godt. Angriber som en 6-6 trample og gør det tit og ofte. Propeller Pioneer. Et Fabricate dyr. Den er meget glad for at se. Vi skal måske så kigge efter, hvor vi kan få mest Fabricate for pengene. I kraft af, at vi har en Master Trinketeer. Fortuitous Find, en lidt sær 2 for 1, kan være et udmærket kort i Seal Deck. Så er der en krabbe. Det er vist ikke det, vi skal i det her dæk, men lad os nu spille den. Putte den herned og se, om vi kan få noget ud af det. Der er en kamel mere, det gider vi ikke. Thriving Rats, det er endnu det de her gode Thriving dyr. Windrake mere. Lad os se, hvad der sker, når vi kommer til ankommelsene. Harsh Scrutiny. Den kan jeg faktisk rigtig godt lide. Ostracize med Scrying, selvfølgelig bedst i de første 5 ture af spillet, hvor man kan være ret sikker på, at man kan ramme et creature hos modstanderen. Måske et sideboard kort, hvis man ser, at de har et dyr, altså en gearholk eller et eller andet, man slet ikke kan håndtere på andre måder. Og så er der en Voltaic Brawler, et meget fint og aggressivt rødt-grønt kort. Jeg tror ikke, vi kommer til at være rød-grøn med de hvide kort, som vi har åbnet her. Og så er der en Quicksilver Genius. Han trigger, når der kommer artefacts i spil, så må man rummage. Rigtig godt kort. Og en Territorial Gorger. Payoff til energidækket. Angriber som en 4-4. Ja,
Jeg er ikke super vild med den. Lad os putte den her. Sidste pakke. Takedown. Sideboard kort. Giant Spectral. Ud med dig. Et Freighter mere. Det er lækkert til gengæld. Highspar Artisan. Det er et grønt edderkop den her omgang. Det er et fint kort. Læg mærke til den her. Fabricate Earth. Tesser's Ambition. Ja, yeah, det er alright til det kontroldæk. Cogworkers, Puzzle Knot. Laver server tokens, hvis man mangler playables i det hvide dæk. Skyscroll Harrier, den er vi glade for at se. Godt lide flyver, og vi kan godt lide flyver, som kan vinde spillet helt af sig selv. Der er Young, Sword Removal. Det er dejligt. Den er faktisk god nok til, at vi lige kan placere den her op til, at det er et kort, vi gerne vil putte i vores dæk. Nimble Innovator. Fire Fortress Puzzle Knot. Også en fin puzzle knot. Så fandt vi en Weaponcraft Enthusiast mere. Det gør faktisk, at jeg tror, vi skal være hvid sort i den her pool med alt det fabricate, vi kan trække ud af det. Men lad os prøve at se. Der er nemlig også en Armorcraft Judge, hvilket er et rigtig, rigtig fedt kort. Og så kan vi da også lige tage en Unlicensed Disintegration her. Det er godt nok spredt i farverne i vores multicolor kort. Og så er der en Midnight Oil. Det er et fedt kort til Seal Deck. Det kan jeg rigtig godt lide. Ja, hvad gør vi så med den her pool? Jeg tror, vi starter med at diskvalificere blå for en gang skyld. Det har jeg det desværre meget med i det her format. Det gør også, at den blå puzzle knot bare skal direkte ud. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 20, 22, 25 kort, vi ikke har lyst til at spille med. Det er sådan lige i overkanten af, hvad man plejer at se. Man plejer at ligge omkring de 20 kort, man helst ikke vil spille med i dækket. Lad os lige se på de røde kort en gang her. Jeg synes ikke, jeg så nogen removal spells andet end Spark of Creativity, som er unreliable på en god dag, og så en pinger. Jeg tror heller ikke, vi skal spille rød under nogle omstændigheder. Det diskvalificerer lige nogle flere kort her. Så lad os lige se en gang. De hvide kort her. 2 removal spells og nogle decent 4 drops. Hvad kan vi få ud af det? Vi kan putte 10 hvide kort i dækket og ikke være ked af det, og så have en 2, 3, jeg er meget tung på 4 droppet, så det vi skal finde ud af, vi skal finde noget, der kan gå under 4. Vi har brug for noget på 2 og 3 slottet. Lad os kigge på de grønne kort en gang her. Den der Repair Tiger går over. Der er en Hunter Weak, den får jeg faktisk til derop. Så er jeg faktisk noget mere til, at vi overhovedet ikke kigger på de her grønne kort, eller blå kort, eller noget som helst, og bare prøve at bygge et solidt hvidt sort dæk her engang. Lad os prøve at se engang, hvad vi kan finde ud af. Kurve 4, 5, 4, 3, 2, 3, 4, 4, 2 removal spells. Den der, den er lige en maybe. Det kommer an på, hvor meget vi ellers kan putte i dækket. Enthusiast. Og Enthusiast, de giver i hvert fald sig selv lige sindssygt meget der Master Trinketieren. Screecheren er også et godt kort. Det giver os 10 dyr. Private Rats 11. Dual Operative 12. Lawless Broker måske 13. Jeg tror ikke vi skal spille Frederick Colony.
Det kan godt ske, den skal i. Lad os lige kigge på, hvad får vi ellers her. Well-Fast Mons kan vi ikke spille. Coblish Automaton, Fabricator, Eager Construct, Scryer, og så har vi de her to på siden også. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Det bliver lige en lille smule stramt. Det giver os 3 removal spells, 2 biler. 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Jeg tror godt, vi kan spille en acrobatic maneuver i det her. Der er dyr, der kan tage og få noget godt ud af det. Og så tror jeg, at mit 23. kort i det her dæk, det i virkeligheden nok skal være en Fortuitous Find. Der er ikke nogen gode artefacts. Der er ikke nok artefacts. Den kan vi ikke spille. Vi skal have noget andet. Vi skal have... Skal vi virkelig bare handle fast ind? Det er måske virkelig meget godt. Vi har masser af ting, der kan bruge energi, og vi har... vi vil gerne en lille smule foran. Jeg tror, det er filtret 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Og det bliver så noget i stil med... Ja, det bliver 8-9 mana base med en overvægt til sort, for det har vi brug for tidligst i spillet. Så det vil 9 swarms, 8 planes. Og så kan vi have nogle personer til sideboard, der ikke kommer til at gøre noget. Red Rock Colony, hvis vi skal være ekstra aggressiv. Harsh Colony, hvis vi spiller mod noget, der har en creature bombe. Morbid Curiosity sideboard, hvis vi spiller mod noget, der låser vores dyr ned. Det er et dæk. Det er sådan her, jeg vil ende med at bygge den her pool. Yes. Tak fordi I kiggede med. Jeg prøver at se, om jeg kan få en pool mere op i aften faktisk.